begynder strandjagten. Jeg tog pramme ude. Lokkeænder. Lokkegæs. Og nogle svaner. Det er spændende. Nu kan vi høre de første fugle derude. Så er den næste. Fedt, mand. Ej, de har skide huer, mand. Man kan ikke se, hvad der er, der var. Det er sådan ind i hovedet på en. Tillykke, Katja. Tillykke, Katja. Ja. Så læn dig tilbage. Så tag den sådan, prøv at dreje og vente den, og ja, ja. Det var godt nok, hva'? Ja, det var fedt. Det er bare ærgerligt, at der er ikke mere gang i den her. Der er ikke noget, lidt så langt ja, der er ikke noget træk, der er ikke noget vind her i dag. Nej, men nu får du lige tisset ja. Ja. Og så må du ind igen. Ja, ja. Det er ikke for meget, mit ansigt, hva'? Jeg venter med at sejle dig nedad, før du er helt op, Steff. Jeg er så smadret i mine ben, fordi jeg sidder og råber så længe. Arh, jeg kan dog lige løfte, jeg er skide dårligt knæ opad. Jeg tror, Steff, der fik den dengang. I hvert fald hende, der rejser så. Kan du se det? Ja. Piger derude på strandjagten ude, det hårdeste jagt overhovedet. Ikke? Jo. Jeg hørte det. Hørte du, hvad han sagde? Vi leder efter den bagefter. Du er vant til at skyde på sal, og vi finder den bagefter. Den der svømmede over på den anden side af fjorden. Vi leder efter den bagefter. Det var lige søde, du. Du kan godt høre, der mangler lidt erfaring, ikke? Jo. To små søde kvinder. Ja. Ude i sådan en pram, ikke? Jo. Og vi andre, der er døde og farne, vi sidder bare herinde på vores glade røv. Og sådan... Vi sidder her på skråning. Vi sidder her i sofa-rækken. Oh, ja.
Det er hårdt at være strandjæger, du. Det er hårdt at være strandjæger. Man får så ondt i røven, at ligge op ad en skrænt og kigge. Har det været en god jagt, Pia? Ja, det er godt. Nu skal vi ud af anden halvleg. Ja. Så. Tager lige noget eftermiddagstræk også. Ja.